til nogle af jeres velkomne til Aarhus, og for alles vedkommende velkommen her på Aarhus Rådhus. Jakob, hvorfor vælger Aarhus Kommune at holde sådan en aften? Jamen, det er jo først og fremmest for at byde nogle af de nye borgere, der er kommet til Aarhus inden for den seneste tid, velkommen til Aarhus. Fortæl lidt om, hvad byen tilbyder, men jo også, hvad det er, vi forventer af dem, der er kommet til, og hvad vi forventer af hinanden. Så det er forhåbentlig opfattet som en varm velkomst, men også et ønske om, at man kommer godt i gang her i Aarhus. Har I holdt sådan noget lige en aften og før? Ej, det er første gang, vi holder det på den her måde, og det skal jo ses i lyset af, at der kommer rigtig mange flygtninge til Aarhus i den her tid. Og det er vigtigt, at de kommer hurtigt i gang, så de kommer i gang på arbejdsmarkedet eller i gang med uddannelse, og man får et godt fodfæste for sin skolegang, for børnenes vedkommende, og ved, hvad det er, der forventes af en, at man lærer dansk, og at man forsørger sig selv i det omfang, man kan, og at man i hele taget tager aktiv del i byens liv. Så ønsker om at sikre, at man kommer godt og hurtigt i gang. Hvorfor Aarhus Kommune vælger at afholde sådan en aften? Jeg tror, det betyder rigtig, rigtig meget, at man føler sig velkommen, når man kommer til en ny by. Især når man er flygtet fra noget, der er meget frygteligt. Så jeg tror, det er med til at gøre vejen til Aarhus, til arbejdsmarkedet, til at lære sproget, og gøre den lidt kortere. Udover at de skulle føle sig velkommen, så er det jo en del forpligtelser som en ny medborger i Aarhus. Hvordan har I gjort dem opmærksom på? Ja, det er rigtigt. I dag der kan man jo møde jobcenteret, der fortæller om beskæftigelse. Man kan møde skolen lærer dansk, der fortæller om sprogundervisning. Og man kan også møde skoleforvaltningen, der fortæller om de forventninger, der er til at hjælpe med at lære ens børn og gå i skole og støtte med lektielæsning og så videre. Så der er også noget, der handler om forventningerne. Så det er både rettigheder og pligter, det handler om i dag. Men først og fremmest om at have en hyggelig aften, hvor vi mødes. Hvorfor er du her? Jeg er her, fordi jeg er en del af DFUNK, som er Danske Flygtninge og Ungdom, og vi er her for at kunne oplyse unge flygtninge, hvilke aktiviteter vi har for unge. Vi har nemlig forskellige projekter, både sociale aktiviteter og også temaarrangementer, hvor unge flygtninge kan få mulighed både at møde nye danskere, eller også etniske danskere, og så få talt noget dansk. Hvad vil I fortælle de unge nyankomst her i Danmark, og hvad er det for en udfordring, de står overfor? Altså, der er mange forskellige udfordringer ved at være ny her i Danmark, og den største udfordring er nok sproget. Når man ikke kan sproget, så kan man føle sig meget fremmed i et nyt land. Og derfor holder vi netop de her arrangementer, for at folk kan netop komme, i hvert fald unge, kan komme og være sammen med andre unge, som er etniske danskere. Og finde, at der er meget mere til fælles, end man lige går og tror. Vi er stået på Rådhuset i aften, hvor det er velkomstfest eller arrangement for de folk, der er kommet i Aarhus, eller flyttet til Aarhus. Og der er en familie, der har et budskab til politikerne. Vil du være søde og spørge, hvad er det? نحن اليوم واقفين هون ببيت المدينة يعني هي البلدية وبالنسبة لأنه عم نستقبل اللاجئين الجدد اللي إجوا على بلدية أغسطس وفي عندك أنت يعني حابب توصل للسياسيين شغلي يعني شو حابب تقول لهم؟ أنا حابب أقول لهم إنه الشعب الدنماركي رائع. يا فيلجانسي تي البوليتيكال أري دانسكي بفالتنج أند فانتاسيس بفالتنج فاكتس يا أري فورتشنا إن بير ريجيرينج أند ذن ديستولينو. وبتمنى من الحكومة الدنماركية تتعلم من الشعب تبعها. يا ويهوبا ريدنسك ريجيرنج ادي لا داس بفالكن. لأن الشعب عظيم ورائع. يا فودي سام ساكت ان ماي فانتاسيس بفالكن يا. وان ماي بيرونلين. يا. وانا باسم السوريين بشكر الشعب الدنماركي. يا بفايرن سوس بفالكن يا سي مانج تاك تيل دي دانسك بفالكن. Hvorfor synes du det er vigtigt, at Aarhus Kommune afholder sådan en aften? Jamen, det er rigtig, rigtig spændende i forhold til flygtninge, at de kender til i området, især i Aarhus, hvad Aarhus indebærer. Og at det er så vigtigt endda, at de får at vide, at de er velkommen i Aarhus, og hvad Aarhus de kan tilbyde dem fremadrettet. Hvor lang tid har du selv været her i Aarhus? Jeg har været i Aarhus i 26 år. Kom faktisk til, da jeg var 10 dage gammel fra Syrien, så siden 89. Synes du, de nye familier, der kommer, har de nogle udfordringer her i Aarhus? Jeg tror, når man er i det danske samfund, så forventer danskerne en hel masse, og det er fint.
Og jeg kan godt forestille mig, hvorfor at de er kommet til efter en lang rejse. Både de lange ture, de har taget, og hvad der sker dernede. De har brug for nogle trygte rammer og omsorg, og det kan jeg overhovedet med glæde gerne. Hvordan var det at arrangere sådan en aften? Jamen, det har været rigtig spændende, synes jeg, fordi det, vi er blevet modtaget med rundt omkring, når vi har spurgt, om der var nogen, der ville komme med noget her, så har det været meget positivt. Og altså, hvis du kigger der omkring her, så kan du jo også se, hvor fantasifuldt mange af standene er lavet. Og, så det har været en meget god oplevelse bredt. Vi har jo flere forskellige grupperinger. Og vi har både virksomheder og uddannelsessteder, som kunne være relevante i forhold til flygtninge, og vi har frivillige foreninger, kalder vi det, hvor man kunne gå ind både og få støtte som flygtning, men hvor man også selv kan være aktiv. Og så har vi også nogle foreninger, altså Kultur og Børne, Aarhus Musikskole har jo spillet her også, og der er nogle sportsklubber. Og så har vi her i midten af det hele det officielle Aarhus med de forskellige magistratsafdelinger. Så det har været, vi er blevet mødt rigtig godt hele vejen rundt. Fra idé til handling, hvor længe tog det? Jamen, det har taget lang tid, fordi det skulle jo besluttes. Der har også været en byrådsdebat og sådan noget, ikke? Men fra at vi fik go, så har det taget, det har taget nogle måneder, det vil jeg sige. Hvor mange tilmeldinger har I haft? Jamen, vi har haft godt 300 tilmeldinger. Og så kan vi jo ikke se nu her, kommer der flere? Altså, kommer der også nogen, som ikke har fået tilmeldt sig? Men vi tager imod alle, der kommer.